Vi vil gerne lave en bevægelsesanalyse af et fejesving. I praksis indgår fejesvinget både i forbindelse med opvarmning og serier. I første fase bruges den tohodede lægmuskel til at strække op på tæer. Maven og ryggen er statisk spændt. Den forreste del af deltamusklen og den store brystmuskel hjælper med at føre armene opad. I anden fase, når man bøjer sig nedover, arbejder lændehoftebensmusklen koncentrisk, og den firehodede knæstrækker arbejder ekscentrisk. Derudover arbejder mavemusklerne ligeledes koncentrisk. Den tohodede lægmuskel bruges til at strække op på tæer. Den bagerste del af deltamusklen aktiveres, når armene laver en bagudføring, og den trehodede armstrækker hjælper også i forbindelse med bagudføringen. Den firehodede knæstrækker arbejder koncentrisk. I tredje fase arbejder den firehodede knæstrækker kort ekscentrisk. Derudover arbejder sædemusklen koncentrisk, når man skal op. Når man skal op igen, anvender man rygstrækkerne. Den tohodede lægmuskel bruges til at strække op på tæer. Den firehodede knæstrækker arbejder ekscentrisk resten af vejen. Den forreste del af deltamusklen og den store brystmuskel hjælper med at føre armene opad. Her ses udførelsen af et fejesving.